Hej og velkommen til matematik, geometri, del 2. Hej, og det er så min valgfri opgave. Det er hvor man går fra en mindre enhed til en større enhed, og en større enhed til en mindre enhed. Det kan du gøre på 3 forskellige måder. Et linjestykke, et areal og et rumfang. Men lad os da starte med linjestykket. Det er, hvis du skal gå fra en mindre enhed til en større enhed, så skal du dividere med 10. Så hvis du har for eksempel 100 cm, og du skal gå til decimeter, så skal du dividere med 10. Så det er 100 divideret med 10, og ja, det giver jo så 10. Men hvis du skal gå fra en større enhed til en mindre enhed, så skal du gange med 10. Og du ganger med 10, fordi der går, lad os sige, hvis vi har millimeter, så går der 10 mm på 1 cm. Men nu over til et areal. Fordi hvis du skal gå fra en mindre enhed til en større enhed, så skal du dividere med 100. Det giver jo god mening, fordi et linjestykke, det er kun én gang, og derfor skal du gange med 10. Men hvis du tager et areal, så er det altid, ja, hvis vi siger i centimeter, så siger du kvadrat centimeter. Det er en linje gange en linje, og det er det samme. 10 gange 10. Men nu til rumfanget. Der dividerer du med 1000 hver gang, hvis du skal gå fra en mindre enhed til en større enhed. Og selvfølgelig omvendt. Fordi det er jo i kubik, det ved jeg ikke, kubikmeter, og det er jo en linjestykke gange en linjestykke gange en linjestykke. Og i linjestykket der er det 10, så det er jo 10 gange 10 gange 10, og det giver 100. Og det er derfor. Mange tak fordi du så med, og det var alt jeg havde for screencasten. Ses næste gang.